Velkommen til Automobilhuset i Randers. Vi er din autoriserede Citroën-forhandler i Randers. Lige nu er vi ved at aflevere en af vores nye biler til en af vores rigtig gode kunder. Det kan vi noget helt specielt ud af, men følg med indenfor og kig. Vi giver os altid god tid, når vi afleverer den nye bil til dig. Skulle mod forventning være nogle ting, du er i tvivl om, er du velkommen til at kigge forbi, eller ringe til os, så vil vi hjælpe dig på glæde med din nye bil. I vores udstilling har vi hele Citroëns brede modelprogram. Vi rådgiver dig gerne, om det skal være den lille eller den helt store Citroën. Eventuel finansiering, tal trygt med os. Du er altid velkommen til en prøvetur i en af vores mange Citroën-modeller. Her har vi vores Citroën C3 70 Seduction med den super økonomiske dieselmotor. Lad os tage en tur. Det er rigtig driftsikre, rigtig billige at køre i og en rigtig lav grøn ejerafgift. Det kan måske være noget for dig eller jer. Det kan også være, at det er en god stationcar, du har behov for, med plads til både barnevogn og en masse bagage. Vi har naturligvis også de store brede Citroën varevognsprogram. Skal vi lave en rigtig god erhvervsløsning til dig, er du rigtig velkommen. Skal vi tale finansiering eller leasing, siger du bare til. Det er nemt at finde os. Du følger Barmfordsvejen rundt, og så ligger vi til højre nede i Clausholmvej. Og når du kommer fra den anden side af, drejer du til højre ned forbi Graceland og til venstre i Clausholmvej. Så bor vi lige over for tanken. Når din bil skal serviceres, sker det på vores eget autoriserede værksted. Og det er også her, du køber dine originale reservedele. Vores medarbejdere er specialister, som løbende bliver uddannet. Vi har de rigtige testværktøjer, og ingen kender din Citroën bedre end os. Det kan jo ske, at din bil får en bule eller stenslag i forruden. Derfor har vi vores eget pladeværksted, hvor vi kan udbedre skaderne. Alle de biler, vi sælger, både nye og brugte, bliver klargjort til en meget høj standard, så du modtager en bil, der fremstår perfekt. Nu har du været en tur rundt i vores Citroën-forretning. Som en sidste ting vil jeg vise de originale Citroën Alu-fælge, som er en del af vores meget Citroën-udstyr. Kom ind til Automobilhuset i Randers. Vi er din autoriserede Citroën-forhandler.